Jeg vil så gennemgå, hvordan man finder olie, og som vi kan se på den her tegning her, som jeg har hentet, kan man se et oversigt over olieplatformen, øh, to forskellige boringer, og så et udsnit af jorden, eller havbunden. Og havbunden, den fungerer sådan, at reservoirbjergarten, som i det tilfælde er kalk, det har en rigtig høj permeabilitet, det vil sige de her store porerum, hvor olien altså kan sive op igennem. Øhm, og som man så kan se, så er det grønne her, og det gule, det er det grønne er olie, og det gule er gas. Og så er den her forsejling, som er ler, det er også kaldt lerskiferen. Den har en lav permeabilitet, det vil sige, at den er svært gennemtrængelig. Og det vil sige, at den stopper altså gassen og olien for at sive endnu længere op og havoverfladen. Øhm, og i det her tilfælde, så vil det sige, at før i tiden, der havde man egentlig bare lavet en traditionel boring, det vil sige den ud til højre, hvor man egentlig bare borer lige ned, men det vil ikke sådan kunne opfange særlig meget den olie, som faktisk ligger i oliebassinet. Hvorimod man så fandt ud af, at man kunne begynde at lave de her vandrette boringer, hvor man kunne dreje et boringsrøret lidt. Og det kan man så se her, hvordan den er drejet ind. Og der kan den faktisk få eller det meste af oliebassinet med, fordi den kan suge ind fra flere steder. Øhm, Olien er dannet af organisk materiale, som var i vandet i havet for flere millioner år siden. Og det meste af det olie og gas, man finder i Nordsøen, altså sker ved nedbrydning af de her organiske materialer, som sådan nogle bitte små levende organismer. Det kaldes også typisk plankton. Og når det så faldt til havbunden blev dannet sådan et sediment fyldt af det her organiske materiale, som kaldes et organisk sediment. Og nogle steder der var der ikke så meget ilt, og derfor blev de organiske materialer dækket af andre sedimenter, fordi hvis nu der havde været ilt til stede, havde det i stedet for bare forrådnet. Og da der så kom flere og flere sedimenter til, ville der blive skabt et større tryk, og temperaturen ville derfor også stige, og det samme presser altså det her sediment. Og derfor, da et organisk materiale indeholder rigtig meget kul og brint, som er to vægtige grundstoffer i olie og gas, så vil det efter det blive mere opvarmet og opbevares, vil der dannet olie og gas, og det olie og gas, det er så op igennem den her reservoirbjergart, som så var kalk, og så ender det så her lige under forsejlingen, altså lerskiferen, og klar til at blive boret. Når temperaturen den øges til mere end 150 grader, vil det altså begynde at blive dannet olie, eller vil olien vil blive dannet mere gas, fordi olien den bliver nedbrudt og dannet til gas i stedet for. Det vil sige, at det bliver nedbrudt til mindre molekyler, og som bliver til naturgas. Og det vil sige, at det åbne vindue, det er mellem 150 grader og 230 grader, det er gasvinduet, kan man kalde det. Det åbne gasvindue, hvorimod imellem 75 og 150 grader Celsius vil altså være olievinduet. Det er der det organiske materiale bliver nedbrudt til olie. Så det er altså forskellige temperaturer, det har. Og jeg skal lige sige, at den eneste grund til, at det flyder op, op til forsejlingen, altså opad mod havoverfladen, det er fordi, at olie og gas har en mindre massefylde, end, end vand har. Og gas har så den laveste massefylde, siden det så ligger ovenpå olien. I forlængelse af det før, der kunne man også sige, at når man så begynder at skulle bore olie, så prøver man først at bestemme, hvor varmt de interessante bjergarter de har haft. Ja. Altså hvis temperaturen ikke har været over 75 grader Celsius, vil det ikke engang overveje at bore de her boreselskaber. Fordi det kunne indeholde det, der kaldes kerogen, som er det, der bliver dannet inden olien og gassen bliver dannet. Hvis i stedet nu finder ud af, at bjergarten er opholdt sig med temperatur over længere tid mellem 75 og 150 grader Celsius, vil de altså være sikre på at kunne finde olie. Og det er altså det her olievindue, og det samme også i gasvinduet. Når vi nu kigger på det nye billede, jeg har sat ind, så kan man, det er et oversigt over Common Risk Segment, som vi brugte i oliespillet. Og der er tre forskellige farver. Den grønne farve, det vil sige, det er det sted, hvor man tænker, her er der rigtig god chance for, at der faktisk kan være olie. Hvorimod det røde, det er sådan lidt, der er sgu nok ikke sådan så stor sandsynlighed for, at der faktisk er olie. Og så er det gule, det er sådan lidt en 50-50%, altså hvor man siger, der er måske mulighed for at få en lille smule olie. Men man skal helt klart gå efter at
bore i de grønne områder, fordi det er der, man har vurderet, der er mest olie. I forhold til oliespil, der brugte vi også flere andre forskellige kort, som er kaldt surveys, som vi tilkøbte til vores gruppe, hvor vi havde 2 andre kort, vi fik helt i starten, sammen med det her Common Risk Segment. Og det var 2 kort, den ene var over gravimetri, og den var over, magnetik. Fordi hvis nu der er en lav, mængde af gravimetrisk materiale, så vil, så vil der i stedet være, hvis nu der er en lav gravimetrisk materiale i den, så vil der være et større fundament eller potentiale i det her område til, at der så vil findes, olie, samtidig også med magnetisk materiale. Så de kort brugte vi især også til det. Efterfølgende, at vi så havde vurderet de her og fundet nogle interessante områder i oliespillet, så fik vi også andre kort, hvor vi tilkøbte også nogle 3D og 2D kort, hvor vi her kunne finde fundamenter for oliebassiner, som vi så kunne indtegne og derefter også udelukke områder, hvor vi tænkte, der vil ikke bore, og så steder, hvor vi gerne ville bore. Og det var her, vi kunne finde de her oliebassiner, så vi også kan se på det første billede, hvor der faktisk er et oliebassin, hvor man kan se lige under forsejlingen er der sådan en opad, sådan en sur smiley i det her forsejling, hvilket er der, hvor olien og gassen vil befinde sig, fordi de trækker sig op der, hvor det egentlig er i den højst mulige position. I forhold til vores bilag, der rejsen i regnskoven, der blev vi taget igennem sådan en rejse ind i regnskoven, hvor vi skal ind til byen Koka, hvor der ligger i den afrikanske regnskov. Og den er topsikret, hvor både hus og passagerer, bus og passagerer bliver tjekket. Og det vil sige, at man skal så aflevere sit pas, inden man rejser ind i regnskoven. Og det er simpelthen for at sikre mod de her miljøaktivister, fordi inde i regnskoven, der ligger der det her olieselskab og et oliefelt. Og det er ikke så positivt blandt de her miljøaktivister og også beboerne omkring, at der bliver udvindet så meget olie der, fordi det er simpelthen så skadeligt for omgivelserne. Og det sætter altså sin spor. For eksempel de her nybyggere, de bosætter sig i vejkanten, det vil sige, de er meget fattige mennesker, som bosætter sig i vejkanten, som er den vej ud til oliefelterne, og derved bliver der altså brændt de her skovarealer for at skaffe græsningsarealer til kvæg, og det er ligesom den der skaber den her store jorderosion. Og så for at eksportere olien billigt, så har man altså det ekvadorianske borgerselskab valgt, at deres udledninger skal gå tværs over Andesbjergene, hvilket resulterede i en kæmpe miljøkatastrofe, da en vulkan gik i udbrud og ødelagde 40 km ud af 500 km af ledningen her tilbage i 87. Og langs den her udledning, der blev der lavet sådan en masse oliebassiner, eller bassiner af olie, som ligger ved siden af den her ledning. Og det stammer altså fra de her lægkager, som blev lavet da en vulkan gik i udbrud. Og det er et kæmpe problem, fordi det vil nemlig styre ned i grundvandet og være en større, og hvis der så vil komme større mængder nedbør, vil det altså sige til lavereliggende områder som søer og laguner. Og da olie er utroligt forurenende, vil det altså gå ud over alle omgivelserne. Noget andet er, at olieselskaber har nogle gange vil benytte sig af boringer eller fracking for at kunne presse det her olie til at stige så hurtigt op som muligt og så langt op som muligt, så det bliver billigere for dem at bore. Men det her olie, det vil altså gå ud over landbruget, eller fracking vil altså gå ud over landbruget, fordi de her stoffer, de putter ned i jorden, de er utroligt forurenende, og det vil gå ned og ødelægge grundvandet utroligt meget, og ligesom det, de her bønder og indianere, de lever af, der bor i regnskoven, omkring regnskoven, fordi at det er jo et udviklingslande, og de udviklingslande lever ikke særlig meget ud over det egentlig skyder og finder i natur, men også bruger det her grundvand, de her laguner og søer, som er blevet forurenet, til ligesom at drive deres landbrug. Desuden så en anden slem faktor ved det her med, at man har vælger at placere oliefelterne tæt på de her lokalsamfund, det er, at det går ud over indbyggerne, fordi de lider af sygdomme, som f.eks. kræft eller hudsygdomme, og børnene er også tit syge.
hvilket altså er endnu en stor trussel for lokalsamfundene. Oliepagten, som er vores andet bilag, omhandler Acro, som er et olieselskab, som er placeret i Ecuador, og de har haft lidt samspil mellem de ecuadorianske indianere, som har fået lov til at undersøge, altså hvor Acro har fået lov til at undersøge indianernes territorium mod bestikkelse. Men det synes de ikke særlig godt om, og især ikke indianerformanden, som er indianernes talsmand, Leonardo Viteri, som altså havde et krav om, at for eksempel, at når de så skulle have lagt den her, lavet det her oliefelt, så skulle de have, i stedet for at bygge en vej hele vejen ind igennem, regnskoven, så skulle de i stedet, så skulle den her olieledning passeres med helikopter for at undgå, at nybyggere, altså de fattige mennesker, ville strømme til indianernes territorium. Samtidig blev der stillet en række krav til Acro, som egentlig på en måde er okay, fordi de her række miljøkrav giver et bedre image for både Acro, og samtidig kan de også undersøge undergrunden i fred for indianere, fordi at de har, de signalerer til på international basis, at de faktisk tager stilling til de her problemstillinger, og samtidig også er i dialog med indianerne. Men en ting ved det her agroboringer, det er, at det der skræmme dyr væk, som indianerne lever af, og deres forureninger med olie vil altså gå ud over landsbyerne, fordi for det første, når de borer, så skræmmer de dyrene væk, og så har de ikke noget at jage og spise, og så bliver indianerne nødt til at leve af tun på dåse og mælk fra fabrikker, i stedet for egentlig at gå ud og jage deres egen mad, som de altid har gjort. For lige at opsummere det hele, så må man sige, at i fremtiden, når vi kommer til at mangle olie, så bliver vi jo nødt til så bliver olieselskaberne nødt til at gøre det på den her måde, som de så har gjort, men det vil også få kæmpe store konsekvenser. Og det er jo sådan nogle ting, man må leve med, hvis man så også vil benytte sig af den her olie. Men måske til den tid vil man også kunne finde andre alternativer til det her olie. For eksempel, så man ikke skulle bruge biler, men i stedet for køre i elbiler. Det kunne være en af de alternativer til olie.